Hej og velkommen til min første video i Minecraft. Det er egentlig ikke min første video. Men der gik min skærm lige sort. Det var ikke meningen. Bare så vidt. Men jeg vil gå straks i gang med at hugge noget træ. Men jeg er ny på YouTube. Eller det er jeg egentlig ikke. Jeg har jo været på YouTube i længe, men jeg har ikke lavet videoer af det. Halløjsa. Så I må lige bære over med mig. Og I skriv en kommentar, hvis jeg er noget, jeg kan gøre bedre. Eller noget. Eller like, hvis I vil have på den her måde. Men i starten af den her video, står der sikkert, at I skal like og skrive en kommentar. Det skal jeg da bare gøre. Det håber jeg virkelig gør, fordi jeg er rimelig glad for at lave det her YouTube. Så hvis der er noget, jeg kan forbedre, så skriv bare en kommentar. Fordi jeg ved på, at jeg kan gøre meget bedre. Men jeg skal bare lige komme i gang, du ved. Jeg er lidt generet. Eller, det ved jeg egentlig ikke, om jeg... Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg skal lige se. Min lyd, det har jeg glemt. Den skal altid være langt nede, fordi... Okay, man skal kun lige høre den. Okay, jeg tror, I kan høre den. Fint nok. Og Minecraft-musik har jeg... Det tager vi. Så meget skal vi heller ikke. 20... Eller 19. Jeg tænker bare, det skulle jeg have gjort inden jeg startede. Men jeg vil lige vise, hvad jeg laver, når jeg vil optage. Og jeg håber seriøst, I kan høre mig. Regner jeg med. Det er ikke sådan, I bare ser mit skrivebord. Nej. Seriøst, jeg bliver meget forlegen, hvis jeg lige har sagt det. Nej, det gør jeg overhovedet ikke. Og så sker det bare. Men som sagt, jeg spiller Minecraft. Og jeg håber seriøst, det bliver en lang let's play. Og boing, boing, boing. Boing, boing, boing. De er seriøst min yndlings. Mange tænker det. Nej, du doping. Nej, det er ikke doping. Og seriøst, det skal jeg lade være med. Jeg ved ikke. Altså, jeg kender det ikke selv. Jeg har ikke selv prøvet det overhovedet. Det er bare, jeg ved bare, det er noget lort og kedeligt og spasagtigt. Så ved man bare, at man er dum. Hvis man er doper eller hvad. Jeg ved ikke, om jeg siger det overhovedet rigtigt. Jeg gætter bare, at det hedder doping eller sådan noget. Doping. Kast. Men hvis I kender det her... Ej, det vil jeg ikke spørge om. Det der YouTube gameplay. Det kender I sikkert fra alle de der store YouTuber. Ramrock. Og GexP Gaming. Pierre. Og... Ja. De der mennesker der, som der, jeg tror, jeg ved ikke om Gex lever af det, eller som Philip han hedder. Der er et links til hans kanal i beskrivelsen. Og jeg vil faktisk gerne snakke om introer. Det der introer, I har jo set, at jeg har ikke en intro. Eller, nej, jeg har ikke en intro. Det vil jeg gerne se, om I kunne. Eller ej, det er ligge. Altså, hvis I gerne vil se en intro. Altså, jeg kan ikke finde ud af intro. Jeg kan ikke finde ud af at lave dem. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er bare så. Jeg ved bare ikke. Man skal downloade noget, tror jeg. Et eller andet program. Men det ved jeg sgu ikke. Hvis der er nogen, der ved, hvordan de gør. Og måske ved de, hvad jeg snakker om. Det skal være 3D. Altså, hvis man gider at lave det, så skal det helst være 3D. Og så skal det være at stå mit navn på, altså Gameface for me. Altså GAMEFACE for, altså 4-tal. ME. I tænker sikkert nok lige nu, men du hedder, din kanal hedder jo Gameface 2U. Det kan jeg godt forklare. Det er fordi, jeg har prøvet et par gange at lave en YouTube-kanal. Og så tænker jeg, ej, det er lidt for original at hedde sit normale navn.
Jeg ved godt, der tænker, ej, det er jo math og sej, der har lavet det. Det ved jeg godt, men jeg gider ikke lave det. Og alle de seje der, de kan gå hjem og vok. Altså, det er ikke dem, der skal bestemme, hvad man gør. Det siger jeg ikke heller ikke, de gør, men altså, det gør de ikke. Og jeg vil gerne hedde Gamefest for you, fordi det er til dig og dig og alle jer, der ser med, som der er glade og har det godt. Og hvis I ikke har det godt, så er det bare, så er jeg rigtig ked af det, for jeg vil gerne have, at alle har det godt. Alle skal have det godt. Især i mine videoer. Hvis der er folk, der ser dem, og hvis I kan lide dem, så laver jeg flere. Og hvis jeg laver flere, så bliver jeg glad. Og så bliver I glade. Fordi ved jeg, fordi ingen gider have en video, når der er sådan en, der gør. Hej, og velkommen til Minecraft. Jeg hedder Svede Rocker nummer 25. Det gider jeg ikke se. Det er bare for dårligt. Og nu skal jeg nakke nogen for. Kom. Så nu nakker vi nogen for. Det minder mig om, da jeg faldt ned i en gruft. Som den der. Og jeg håber bare, I er alle sammen glade og sund og rask. Men hvis jeg ikke har det godt, så håber jeg, I får det bedre. Og det er så dejligt, hvis jeg havde det godt. Hold kæft, den musik, den er irriterende. Oh my god, jeg er i gang med at snakke, og så afbrød med den. Og jeg prøver faktisk at få det til at lyde lidt bedre. Men så kommer det der røv musik. Kan de ikke lave en eller anden James Bond musik? Det kunne være mega awesome. Sådan når man hopper. Det kunne være totalt awesome. Og som. Og I må lige have mig undskyld, jeg skal lige gøre noget.